Hej med jer, og velkommen til denne korte anmeldelsesvideo af Mutant Madness. Mutant Madness er et pre-workout. Der er ikke noget sukker, det er lavt i kalorier, det indeholder stimulanser her blandt koffein, og det er et af de produkter, som vi har tagget som værende lidt af de stærkere. Der er en størrelse, 275 gram, som du ser her, og den fås i et par lækre varianter. Nu kender man Mutant ret, kan det godt være, at de kommer i flere varianter hen ad vejen, men indtil videre er det kun et par stykker. Der er tale om et pre-workout, som jeg nævnte tidligere, og det handler om at give kroppen mere energi, mere fokus, mere pump under selve træningen med det formål, at man skal øge sin præstation og derved yde det absolut bedste, som i sidste ende skal give de bedste resultater også. Man tager en servering, det vil sige, at der er en scoop ned i den her, der er 50 serveringer i bøtten, og det blander man op med 200-250 ml koldt vand og indtager ca. 30 minutter, inden man går ind og træner. Med hensyn til den her måde at køre pre-workout på, så det er altid en god idé, hvis man aldrig har prøvet det før, eller man starter på et nyt pre-workout-produkt, at man lige tager lavest mulig dosering for at se, hvordan kroppen reagerer på det. Det vil sige, start med en halv scoop bare den allerførste gang for lige at mærke, hvordan kan jeg tolerere det her, og så kan man derefter øge doseringen, hvis det er nødvendigt til det anbefalede. Vores vurdering af Mutant Madness er, at det klart er en af de bedre af dem. Der er jo gået lidt tilbage til de gamle rødder. Den oprindelige Mayhem, som startede Mutantbølgen, eller var med til at starte Mutantbølgen, var jo meget populær, fordi den gav et meget effektivt og mærkbart kick, inden man gik ind og trænede. Og det er lidt det samme, som Mutant altså har valgt at gå tilbage til med Madness. Så i vores optik er det klart noget af det bedre. Det er selvfølgelig forskelligt, hvordan folk reagerer på pre-workouts, men der er helt sikkert tale om noget, som altså godt kan mærkes. Så hvis du skal bruge et pre-workout, som altså giver det rigtige kick, så skal du prøve Mutant Madness.